Snupper jeg det første, nu er du klar. Sådan der. Og et. Ja, det er bedst, hvis du bare lukker øjnene. Ja, jeg kan jo lade sådan stramme hovedet lidt over, og så gør det mindre ondt. Godt, det var virkelig bare de 3 hovedbedøje. Jeg tager lige det andet øje også. Okay, luk øjet. Jeg lukker øjet. Godt. Og det næste. Og det sidste. Ja, wow. Du er virkelig heldig, at du har sådan nogle flotte, tykke øjenbryn. Fordi det er ligesom det, alle gerne vil have lige for tiden. Og det er ikke altid, det bliver så pænt, hvis man prøver at tegne dem op. Eller det behøver du i hvert fald ikke at bekymre dig så meget om, fordi dine øjenbryn, de bare er så pæne, altså, som de er. Ja. Det eneste jeg vil gøre med dine øjenbryn nu, det er bare lige at ræbe dem en gang. Ja, og det er jo bare noget jeg gør for at være sikker på, at de bliver siddende hele aften. Tror du det bliver sådan en fest, hvor I skal danse? Ja. Jamen det tænkte jeg nok. Så er det også meget rart, at øjenbrynene sidder helt fast. Man kan jo godt blive lidt varm, når man danser. Okay, godt. Hvor tænker du, vi skal lægge fokus i dit ansigt? Skal det være på læber? Skal det være på øjne?
hurtigt sådan. Ja, så får du lidt farve. Godt. Ja. Har du noget mod, hvis jeg bukker dine øjenvipper? Jeg ved godt, at der er nogen, der synes, det er så mega ubehageligt. Men det gør bare en ret stor forskel. Så jeg tænkte, at jeg lige kan bukke dem, og så tage mascara på. Og nu får du gerne være et neutralt look. Skal vi så ikke bare droppe øjenskyggen? Ja, det gør vi. Okay, nu skal du virkelig sidde stille. Ellers kommer det gøre ondt. Kan du sidde helt stille? Okay, nu tager jeg de første. Godt. Og du har også meget lange, mørke øjenvipper, som det er faktisk. Ja. Sådan der, godt. Jeg tager også lidt ned. Men du går heller ikke med så meget makeup til hverdag, vel? Nej. Jamen, det kan jeg virkelig godt forstå. Det er jo virkelig heller ikke nødvendigt. Sådan der. Godt. Og så tager jeg bare lidt bare hurtigt strøg med mascaraen. Ikke noget vildt. Sådan der. Ja, og det nederste også. Det giver bare lige lidt ekstra. Men du kommer ikke til at tænke så meget over, at du har mascara på. Det er jo også meget rart. Ja, den er vandfast. Så du kan bare komme op på dansegulvet. Ja. Okay. Okay, så til læberne. Jeg tænker lidt, at det skal være den her. Jeg kan lige vise den først. Den hedder Petunia. Og den er fra Bare Minerals. Bare Minerals, ja. Det er nok et af mine yndlingsmærker. Faktisk den her blush palette. Den er også fra Bare Minerals. Ja. Men jeg viser dig lige farven. Den er sådan her. Den er rim, altså det er sådan, den dækker virkelig godt. Den dækker virkelig godt, så altså farven, man kan virkelig se den. Ja, så den ene, det er den jeg tænker vil være bedst, også hvis det ligesom er det, der skal stå i centrum, fordi den anden læbestift jeg har, den vil også klæde dig mega godt, men den er måske lidt for nude. Altså det bliver måske ikke helt det du var ude efter. Okay, jamen vi tager den anden. Ja. Super. Vil du have en lip liner på os? Nej, okay. Det bliver også lidt mere sådan afslappet måske. Og sådan der. Ja, så skal du lige ned læberne sammen sådan her. Ja. Super. Ej, ved du hvad jeg synes nu alligevel? Altså, måske vi bare kunne give dig. Det her det er godt nok en sådan solskins blush, men den er bare sådan lidt guld. Jeg kunne bare lige give dig en lille smule på øjenlågene. Hvad siger du til det? Ja, det er bare lige sådan prikken over ed. Det bliver jo stadigvæk et meget nude look. Ja, okay, men jeg tænker bare, og jeg gør det bare med fingrene, så det bliver meget sådan, meget naturligt look. Det bliver bare lige sådan en lille smule glimmer. Hvis du lukker øjnene. Ja, luk dem helt. Luk øjnene, godt. Så. Ja, bliver det ikke meget godt? Ja, det bliver super flot. Okay. Jamen kan du ikke lige kigge dig i spejlet og se om du synes der mangler noget? Ja, nej, vent lidt, inden du gør det, så tager jeg lige elastikken ud. Ja,